Her er verdenspremieren på skabt af Anders, geniet Anders Morgenthaler, natholdets improfanten. Ja, hold kæft, hvor er den grim. Hold da kæft, hvor er den grim, men den er eddermame også flot samtidig. Det er jo en forholdsvis almindelig karikatur af en elefant. Ja. Ikke? Det er jo sjovt, ikke? Jo. Men så for ligesom at lave, du ved, hvad hedder det? Snablen? Man kan simpelthen ikke lade være. Det ved alle drengene deroppe i hvert fald godt, ikke? Altså, også fordi den er jo lavet i det rigtige materiale. Det koster 16.000, så kan du lege den. Jamen, det er det. Altså. Kan du lege den? Kan du lige lege den? Rolig. Ja, okay. Rolig, Anders. Ja. Bare se, om man kunne. Hvad siger du mere? Altså, ideen er jo så at arbejde med, at... det der var ideen var, at du er blevet gammel mand, og får man godt for rejsningsproblemer der. Ikke? Så tænker jeg, den sætter vi lige midt i ansigtet på en eller anden måde, ikke? Ja. Så den glider ned. Rigtig tvært. Så er der jo, jeg ved ikke om du nåede den alder, men der er i hvert fald et par herrer, der måske ved det, men man får jo altså længere testikler, når man bliver ældre. Når man bliver ældre. Ja. Og det er så hvad det er. Altså, du ved, det kan være meget sjovt og sådan noget. Men så tænkte jeg, det er jo godt med et spejl, Anders Breinholt, ikke? Det er godt med et spejl af ens meninger, ja. Ikke? Ja. Så jeg tænkte, at vi skulle faktisk skifte navn. Nå, sådan hedder. Jeg synes, at der er noget forsimplet i, at den bare hedder Improfanten, og så bliver vi der, og så kan vi lave en pikjoke en gang imellem. Ja. Men man er i vores alder, ja. Så er det jo godt, når man sidder og cracker en Greta Thunfisk-joke eller et eller andet. Ikke? Ja. Så er det godt med, at der er noget modspil. Ikke? Ja. Kender du det begreb, der hedder Boomer? Ja, det kender jeg godt. Jeg synes, den skal hedde Boomer. Nu er den præsenteret, og det sjove er, jeg aner ikke, hvem der er inde i den. Det er det mest geniale. Så det kan være en, jeg arbejder sammen. Her kommer Pia Kærsgaard! Det kan også være Pia Kærsgaard, præcis. Det kan være en syrisk flygtning. Hvad ved vi? Vi aner det ikke. Vi aner ikke, hvem der er inde i den. Det ville være vildt at flygte i den. Har du det OK inde i den? Yes. Vedkommende har det godt inde i. Mine damer og herrer, det er nu officielt. Det her er Natholdets nye maskot. Det er Boomer! Værsgo, Boomer. Gå op ad trappen. Sådan. Ja, godt. Sådan der. Det kunne måske... Ja, sådan. Ja. Væk med dig. Det er godt, det der. Boomer, mine damer og herrer. Se, Boomer! Og jeg vil sige, Anders, at det der... det er kun fordi, jeg har bedt redaktionen om at så sige... Nu er det første gang, vi begge to ser den. Ja. Jeg synes, den er meget, meget flot. Totalt vellykket resultat. Tak. Altså, ingen credit til mig. Nå, men det er dig, der har tegnet den. Jo, men på en serviet. Men rent, rent kommercielt, ja. Der kan man jo udnytte det her. Det kan gå amok. Alle sportsklubber har jo brug for en maskot. For eksempel, hvis man spiller håndbold et eller andet sted på Fyn, så har man brug for en maskot. Og jeg har lavet mig fortælle, at redaktionen har et eksempel på, hvordan Boomer vil fungere som maskot ude i sportsverdenen. Jeg kan se, at der kommer den. Præcis. Det er... Og en kæmpe meget dumt, der er der. Jeg kan sige, at i går på redaktionen, jeg fik ikke lov til at være på redaktionen i går, fordi de skulle ud og filme alt det her. Der fløj løg ind og ud af, tøjløg ind og ud af vinduet. Fordi så siger de så på redaktionen, jamen den så først er kendt som maskot. Så skal vi lukrere på det. Så skal den sælges, så kommer der bremser. Så de var en tur i BR. BR ude i Rødovre. Det gamle Toys R Us. Og for at se, om den vil passe ind derude. Og det ved den. Nå ja, okay. Ja, præcis. Kom så, Boomer. Op i. Læg dig op. Kan du komme? Ja, yeah. Det passer perfekt. Så. Den kan godt blive penge værd, den der. Og
Det er den sidste krølle på det her. Det er, mere, at jo, det er der. Den skal ud i storcentrene helt december måned. Så onkel Reje og Boomer. Onkel Reje, Boomer og Jacob Riising, det er programmet i Rødovre Center. Hele december, kan du se det? Og Pyrus. Pyrus også, Pyrus. Det kan være, det var Pyrus, der var inde i. Se, hvis så kommer det er... Jeg kan se nu her. Ej, på prøv at... Ej, hvor er det upassende, ikke? Vi har skabt et monster på en eller anden måde. Folk elsker den. Det er Frederiksbergcenteret, kan jeg se. Det er så altså meget... Hvad nu? Hvad skal drengen? De kan da komme væk, din lille dumme barn! Se! Det er ikke noget... Det er ikke noget, jeg har lavet det der. Det er... Jeg siger og skriver, at der var ikke nogen, der havde bedt det barn om at komme og los Boomer i løgne. Det er jo derfor, Boomer er perfekt til natår. Præcis! Det er, at unge generation kan komme og los dig i løgne. Altså, præcis! Det, eller hele alle dem, de... Ja. Så jeg ved alt om klimaforandringer. Ja, tak. Hej. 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 H